har jeg kaldt det pligt til personligt ansvar og ansvar uden forpligtelse. Det har fokus på relationen mellem folkeskole og familie, og det lægger sig meget fint i forlængelse af Ibens pointer om ambitioner om styring helt ind i privaten. Og knytter sig også tilbage til Nings pointer om, om forældre-skolerelation. Og jeg har kaldt det sådan der, fordi jeg tænker, at der er virkelig noget i gang i forhold til det her med at have ambitioner om at få folk til at tage et personligt ansvar. Og at det er ikke en gratis ambition. At der er noget med det her, når man siger, I skal bare selv tage ansvaret, så giver man også noget fri, som man får problemer med at styre, og man får skabt en ambition om, at man hele tiden har en fantasi om, hvad kunne mit ansvar også omfatte. Den her potentialisering af, det kunne også være det og det og det. Man skal simpelthen have fantasien i gang, men hvad er man egentlig forpligtet på? Så hvis vi skal have en folkeskole, hvor der er en vision, som folk kan melde sig ind i, så tror jeg, der er noget ud at gå med det her ansvarsambitioner, som ikke er helt heldigt. Og der efterlyses jo ansvar fra forældre til børn i folkeskolen. De er virkelig på hårdt arbejde med forældreintra, forældregrupper, forældremiddage, fædre, cykelgrupper, legegrupper, organiserer det ene og det andet. Og de professionelle er lige så meget på arbejde, de lægger op til dialoger, de inviterer til ansvarsspil, de viser små DVD-film, og der er virkelig, virkelig meget krudt på. Og det lyder godt. Jeg tænker, det lyder faktisk godt det her. Vi skal have mere ansvar. Og det, jeg vil pille i med det her oplæg, det er at sige, det er ikke helt så enkelt, som man lige kunne tænke. Så jeg vil lægge op til debat, der handler om, hvad er det, vi gør, når vi efterlyser ansvar. Hvordan piller vi ved, hvad personligt ansvar er, ved at gøre det til en offentlig sag på den måde, det sker, når man skal sidde i grupper og tale om det, hvad man selv føler med sit ansvar. Og hvad sker der med mulighederne for at have en politisk diskussion af, hvad vi med rimelighed kan forvente af hinanden? Hvordan kan vi forpligte os selv og hinanden, når ansvaret bliver ubegrænset og hele tiden kan udvides? Hvordan kan skolen ville noget med sig selv, hvis den anser familien som forudsætning for sit eget arbejde? Og jeg skal sige indledningsvis, at jeg har altså ikke svar på mine egne spørgsmål. Men jeg tænker, der er masser af både politikere og kloge skolefolk og beslutningstagere til stede, som må tage den del af det. Så ambitionen her er at forsøge at åbne og stille spørgsmålene på en lidt anden måde, end man måske ellers gør det. Helt kort, så vil jeg indledningsvis sige lidt om den historiske udvikling i forældreansvaret, hvor overskriften er fra pligt til ubegrænset ansvar. Og så vil jeg bagefter give et bud på de indbyggede paradokser i personligt ansvar. Det handler om, hvad er egentlig, hvad forstår vi, når vi siger personligt ansvar? Hvad mener vi med det? Og der trækker jeg på Jacques Derrida, som igen trækker på Søren Kierkegaard. Så jeg håber, I er med her sidst på eftermiddagen. Den tredje pind handler om de aktuelle ansvarliggørelsesambitioner, som jeg har kaldt på vej mod hyperansvar, og hvor jeg vil give et eksempel, der handler om, hvordan forældrenes fantasi bliver sat i spil eller bliver åbnet. Og det er det, jeg vil bruge. Man kan sige, at de to første pinde er ligesom det, der skal lede frem til pind 3 med hyperansvaret, fordi det handler om de her historiske forandringer peger ind i noget, vi har lidt svært ved at håndtere. Og til sidst så vil jeg pege på nogle nye spørgsmål, der kan stilles, når man har det her i baghovedet. Og det handler om der er tale om en styringsambition, der rækker ud efter noget, der ligger uden for skolens rækkevidde. Når man gerne vil ind i familien, hvordan kan man det? Hvordan kan man tage ansvar for og vil ansvarliggøre nogle andre for noget, man selv er afhængig af? Og hvad bliver det for en slippery styringsambition, der er ude at gå for skolen der? Og
Også et spørgsmål om, hvordan kan vi undgå at blive skuffet? Det er jo lidt træls, hvis man hele tiden synes, at nogen burde gøre noget mere. Der bliver sådan lidt en skyldcirkulation af, hvem skulle noget her. Er det skolen, eller er det forældrene? Og så er der endelig et perspektiv, der peger lidt ud af det her med forældre. Fordi når idealet bliver at holde ting åbne, der er næsten tale om en strukturbenægtende struktur. Når det bliver et ideal at spænde ben, når det bliver et ideal at tænke, når man kunne også lave en ny form for arkitektur. Man kunne også trække pausen ind og gøre den til en del af undervisningen og læringen. Hvordan kan man skabe en stabil vision, hvis det er det i forlængelse af det finske oplæg? Hvordan kan vi skabe en stabil vision, hvis ambitionen er at holde ting åbne? Så det er perspektivet i det. Men nu går jeg for alvor i gang. Pligt og ansvar. Glimt af ansvarliggørelsens historie. Først et citat fra for 200 år siden, skolelovene. De forældre, værger eller husbunder, som desuagtet uden beviselig sygdom eller anden gyldig grund holde deres børn eller tyne fra skolen, skulle efter skolekommissionens sigelse bøde 3 rigsbank skilling første gang for hver dag barnet eller tynet er udeblevet. Det er jo lige i forlængelse af Nings om barnet som arbejdskraft, kampen om barnet. Hvis ikke I sender barnet i skole, så får I en bøde. Den ret enkel krav til forældrene at stille. Så er der et helt andet slags citat, som er næsten 200 år senere. Det er daværende velfærdsminister Karen Jespersen. Jeg har ikke fundet et helt spot on fra dig, men det kan være, det findes. Christina Antorini, men dit barns legekammerat har det ikke så godt, fordi forældrene er ved at blive skilt. Tager du en snak med forældrene, eller tænker du, at du helst ikke vil blande dig for meget, og at skolelæreren nok tager hånd om problemet? Det synes jeg er et ret fantastisk citat. Hvis man sammenligner det med det andet, så er der jo ikke meget hvis så. Hvis ikke du så et eller andet. Det her er et, der skal få fantasien på glæde. Hvad kunne man, hvis jeg skal tænke med, hvad kunne ansvaret ikke omfatte, hvis det omfatter ens barns legekammerats dårlige trivsel, fordi hans forældre er ved at blive skilt. Hvis man skal tage ansvar for det, og ministeren synes, man skal tage ansvar for det, hvad skal man så ikke tage ansvar for? Det her er historie på den meget firkantede måde i 4 kasser. Det første citat handler om, eller er et eksempel på, at borgeren fra staten bliver italesat som et retssubjekt. Her er der en vis så. Der er ret og pligt, der er regler og påbud, der er en bøde. Har du sendt barnet i skole i dag, bliver spørgsmålet fra staten til borgeren eller fra skolen til forældrene. Og det holder cirka frem til 50'erne. Så begynder man at tro på, at forældrene faktisk kan have noget at byde på over for skolen. Så begynder man ikke med endnu med fluorskyldning, men man begynder dog at sige, I bør vide noget om børneopdragelse, I bør vide noget om sund mad, I bør vide noget om, at man skal komme i seng til tiden, og I kunne også med fordel hjælpe barnet med lektier, eller i hvert fald sørge for, at der er ro omkring lektierne. Der er vi stadig i en ret enkel relation mellem stat og borger, mellem skole og forældre, men det, der så sker, det er, at på et tidspunkt, så bliver der for meget, man synes, forældrene burde gøre, og der bliver en ambition om at mægtiggøre forældre og borgere, og få dem til at reflektere over, hvordan kunne du egentlig selv synes, du skulle gøre, hvis du skulle være ansvarlig. Der flyder ligesom en lind strøm gennem 60'erne, 70'erne, 80'erne af, at man skulle huske at drikke mælk, eller man skal huske at kun at drikke skummet mælk, eller man skal, hvad det nu er. I stedet for tilter det på et tidspunkt løbet af 90'erne, til at blive et spørgsmål om, har du taget et personligt ansvar for dit barns læring, trivsel, sundhed i dag? Og i dag er det så ikke nok med det. Der skal man også lege med tanken om, hvad kunne mit ansvar omfatte? Og det vil jeg lige komme med et eksempel på. Et spil, som jeg så spillet for nogle år siden i Aarhus Kommune, hvor forældrene til
børn i indskolingen sad i grupper på omkring 6 rundt om bordet med et spillekort midt på bordet og kuvert ved hver bord med nogle udsagn i, som de så skulle placere ud fra spørgsmålet, hvem har ansvaret for, at barnet har en god fritid, at barnet lærer at tage hensyn, at barnet føler, at jeg er god nok, at barnet kan tåle at tabe spil. Var det fælles, var det hjemmet, eller var det skolens ansvar? De røg næsten alle sammen i fælles. Næste opgave var så at overveje, hvilke handlinger kunne man så gøre for, at det blev virkelighed. Hvordan kunne man sørge for, at barnet lærer at tåle at tabe spil? Eller barnet kan tåle at tabe spil? Og den gruppe, jeg var med i, der var der en, der sagde, at hjemme hos os, der har bedstemor det med at tabe med vilje, når hun spiller med barnebarnet. Det kunne jeg godt tage en snak med hende om. Så der kommer man jo faktisk helt hjem. Og ikke bare hjem til mor og far, men der hjem til bedstemor, som man også vil opdrage på. Jeg ved jo ikke, om de så gjorde det. Det er jo en af pointerne. Man ved jo ikke, om de så går hjem og snakker, de der forældre. Men man ved, at de bliver inviteret til at sidde og reflektere over, hvad kunne det her handle om. Og de sad og diskuterede, skal vi bære tasken for barnet, eller skal vi netop ikke? Skal vi give dem opgaver, eller skal de selv sætte i køleskab? Og der er jo fri snak om normer og småbebrejdelser og ej, og forhandlinger rundt om bordet der. Men hvad er det for et ansvar, man har i spil, når man laver ansvarsspil? Nå ja, jeg havde et andet, jeg fandt, den er jo udbredt, den usynlige klassekammerat. Bare for at have endnu et eksempel. Det her er direkte fra ministeriets hjemmeside, inklusiv billede. Man vil gerne hjem og have fat i forældrene, fordi de har en stor betydning for trivslen i klassen. Så derfor har man lavet små DVD-film, og man har man vil gøre forældrene bevidste om deres egen indflydelse på klassens trivsel, og man ser en velfungerende kreds af forældre som afgørende. Og det gør lærerne jo også, når de taler om det. Og det er faktisk, hvordan gør man det? Hvordan får man fat i de her? Andet end at lægge op til, at de selv tænker med. Og det er så det, man gør. Man inviterer familien til at invitere skolen ind, og man inviterer folk til at se sig selv gennem skolens øjne. Hos Derrida, der siger han, at det personlige ansvar er paradoksalt. Fordi hvis man skal genkende sig selv og hinanden som personligt ansvarlig, så skal man både leve op til ydre krav og indre krav. De ydre krav er normer, etikker, regler, alt det, man bør gøre. Og de indre krav, det er så den beslutning, man faktisk træffer, og det, at man står ved sig selv og mener, det er rigtigt, hvad man gør. Det generelle ansvar er omgivelsernes mangeartede tilbud om ansvar i form af regler og normer. Og man kan genkende som ansvarlig eller generelt ansvarlig, når man siger, ja, mener også, at man som mor skal sørge for det og det, eller at, hvad det nu er, det kan jo være helt forskelligt over tid, de her, og fra socialklasse og historisk, kan det forandre sig, hvad for nogle krav, man synes, man skal leve op til for at være ansvarlig. Skal man være der for familien, eller skal man vise, at verden er større end familien? Skal man være ansvarlig over for miljøet? Skal man hjælpe naboen? Skal man sørge for at passe sit arbejde? Eller skal man gøre oprør, når der er noget, man synes er urimeligt? Eller hvad er, ligesom, det kan jo være helt forskellige ting på de ydre krav. Men for at blive genkendt som personlig ansvarlig, så skal man forholde sig til dem, og ikke bare prøve at leve op til det hele, men faktisk gøre noget og træffe en beslutning og forholde sig. Og det er det, der er i det absolutte ansvar hos Derrida. Det er, at man afviser noget, fordi der er altid for meget, man burde gøre. Man bliver nødt til at afvise noget for at være ansvarlig. Og den afvisning er jo samtidig også en afvisning af ansvar. Så der er en uansvarlighed indbygget, hvis man vil være personligt ansvarlig. Og hvis man så ser den der historiske udvikling, jeg ridsede op i lynfart før, med hvad er forventningerne fra staten til borgeren, og sætter det i forhold til det her, så er de ydre krav, det er jo for eksempel, har du sendt dit barn i skole i dag? Og det er også,
har du hjulpet dit barn med lektier i dag? Så er man stadigvæk, tænker man stadig, jamen der er, det er jo folks egen sag, dybest set, hvad de så gør. Der er alt muligt, man synes, de burde gøre, men hvad de gør ved det, er deres sag. Men det, der så sker med de her ansvarliggørelsesteknologier i 90'erne og 2000'erne, det er, at det på en eller anden måde bliver et ydre krav, at man forholder sig indre. Så der er en pussy kollaps i, hvad det er for nogle forventninger, vi har til hinanden med det personlige ansvar. Fordi hvordan kan man spørge en anden, har du taget et personligt ansvar? Det er jo folks egen sag. Hvordan kan man sikre, at det personlige ansvar fortsat er folks egen sag? Og hvordan kan man holde fast i, at der er noget, der er ansvar, og noget, der ikke er ansvar, hvis man beder folk lege med tanken om, hvad kunne dit ansvar også omfatte? Den ansvarlige mor eller far skal i dag ikke bare gøre det, skolen melder ud. Det er blevet en del af ansvaret at lege med tanken om, hvad ansvaret kunne omfatte. Når man sidder i den der gruppe henne og leger, spiller ansvarsspil, så leger man lidt med, når ja, men måske er det ikke så vigtigt, at vi spiser til tiden hver dag. Måske er det vigtigere, at vi fortæller om vores følelser og oplevelser fra arbejdet, fordi børnene skal jo lære at blive gode kammerater eller åbne mennesker. Det er et hyperansvar, fordi det er rettet mod at skabe en hyperfølsomhed og hele tiden have blik for, hvad kunne det også være? Når der er også ham her, drengen, hvis forældre vil blive skilt, eller det er pigegruppen, der har problemer med hende i klassen. Måske kunne jeg være en ansvarlig mor ved at invitere dem alle sammen hjem, eller ved at invitere nogen hjem, eller arrangere en legegruppe eller en cykeltur. Det er kun fantasien, der sætter grænser i dag. Og så er det legende, fordi at, man undersøger det lidt. Man leger med tanken. Det binder jo ikke nødvendigvis. Og det er en af de mulige konsekvenser, når vi, leger, når vi inviterer til ansvarsspil, det er, at det bliver en hypotetisk snak, at det bliver lidt hykleri, at man sidder i grupperne og snakker, men hvad folk så gør hjem og gør, det kan man jo faktisk ikke rigtig vide. Og det kan også blive vanskeligt at se sig selv som ansvarlig, hvis der ikke er grænser for ansvaret. Når kun fantasien sætter grænser, så bliver der en mulighed for at cirkulere skyld for alt det, der burde gøres, og der er nogen, der har det skidt i klassen, men hvem, og så er der også, og der er nye inklusionsbarn, og de forældre har heller ikke, og det burde de også, og vi burde måske alle sammen. Og så er det endelig vanskeligt at skabe forpligtelser. Altså det er mit spørgsmål. Er det blevet vanskeligere at skabe forpligtelser? Er det blevet vanskeligere for en skole at have en vision, der forpligter? Er det blevet vanskeligere at ikke bare snakke, men at faktisk forpligte sig ud i fremtiden, når målet er at skabe det her ubegrænsede ansvar og se det at løsne og få idéer, som noget produktivt. Så grundspørgsmålet i det her oplæg, det er, hvordan kan vi diskutere, hvad vi med rimelighed kan forvente af hinanden i folkeskolen i dag? Forældre, professionelle imellem. Perspektiver. Perfekt, det er den sidste. Perspektiver i det her er også, at jeg oplever, det ikke kun er i forhold til forældre, at idealet er at holde alting åbent og skabe en strukturbenægtende struktur. Lærere, pædagogers, leders, psykologers, konsulenters faglighed er også i spil i de her år. Hvad bliver så det professionelle ansvar? Sådan et begreb som kerneopgaven er jo lige præcis den tomme betegner, hvad hedder det? Par excellence hedder det. Kerneopgaven er jo lige præcis det, der ikke er der. Vi ved simpelthen ikke, hvad kerneopgaven er, så derfor kan man sidde til, jeg var med til et forældremøde, eller det hed et tværfagligt møde om en pige i 7. klasse, skolen havde svært ved at rumme. Så sidder man psykolog, inklusionskonsulent, leder, lærer, mor, far, og så snakker man om, hvad handler problemet egentlig om. Så tager man den hele vejen rundt, og det kom altså
til at så handle om, at mor havde det dårligt. Det tror jeg ikke, det havde behøvet at handle om, men der er den der forhandling om, hvilken faglighed, hvilken profession, og hvem er så egentlig den, der kan repræsentere helheden. Ved det møde, der var, prøvede lederen på det. Han prøvede at sige, det er det her, der er dagsordenen. Men det er også utydeligt, hvad er egentlig relationen mellem inklusionskonsulent og lærer, og hvad er det for noget, psykologen repræsenterer, og hvem repræsenterer socialrådgiveren. Så der er glidninger mange steder, og der er sådan ansvarliggørelsestendenser ude at gå, og opløsning af strukturer i mange sammenhænge. Så hvis jeg har ret i det, hvordan kan vi så diskutere forpligtelser og fællesskab? Ja, punktum.